Hey, morning! I dag er det en spændende dag, fordi vi skal en tur på Brøndby Idrætsefterskole. Men det er også samtidig en dag, hvor jeg godt kan føle, at jeg er fysisk meget udkørt. Og hvorfor er det? Det er fordi, at i den her uge her, der var jeg... Jeg kan lige forklare, hvorfor. I onsdag skulle jeg til Støvring. Jeg stod op klokken 3. Jeg fik 1,5 time søvn, tog afsted, kom hjem meget sent, arbejdede, og så kunne jeg lige slappe lidt af torsdag. Så igen her fredag, det vil sige i går, der skulle jeg en tur til Aalborg. Stod op klokken 3, kørte samme protein, kom hjem, kom meget sent i seng. Eller meget sent i seng, som jeg gik i seng cirka klokken 1. Og nu sidder jeg her lørdag morgen, og jeg stod op klokken 5. Jeg skal faktisk først afsted klokken 8, men fordi jeg skulle redigere noget vlog fra i går og svare på en masse ekstra beskeder, jeg lavede også noget videoværk, som jeg lige måtte følge op på selv, jamen så blev det kun til 4 timer søvn nu her i dag. Så jeg har virkelig skåret meget på min søvn i den her uge, og det er slet ikke sundt overhovedet. Det er slet ikke noget, som er en god ting overhovedet. Men i den her uge, grundet mængden af arbejde, der har været, mængden af rejsetimer, der også ligger i det, specielt med de akavede tidspunkter at rejse på. Men det er også noget, som koster meget på ens krop, kan man mærke, når ugen er ved at ramme slutningen, når der ikke er flere shows. Jeg kan mærke på min krop, den har brug for at sige, Mads, nu ligger du dernede på den hovedpude der, ikke? Og så sover du bare igennem. Jeg har altid følt mig rigtig velsignet ved det her med, at jeg faktisk har gamet i så mange år, og jeg har lært at klare mig på rigtig lidt søvn. Og så har det også bare hjulpet mig, at jeg er blevet ekstremt ekstrovert, hvilket vil sige, at jeg skal bare møde mennesker, så er jeg fuldkommen flyvende igen, selvom jeg kan have det virkelig shit inden. Lige så snart jeg rammer scenen, så er jeg på. Inden jeg rammer scenen, der kan jeg være ved at dø. Altså. Til at starte med, der skal vi selvfølgelig først en tur til Brøndby Idrætsefterskole. Vi skal hen og have det sjovt, og jeg glæder mig rigtig meget. Og det var, jeg vidste ikke lige, hvad der skete. Yeah! Vi er landet nu på Brøndby Idrætsefterskole, og det er faktisk det gamle hotel, så det er to konferencelokaler, eller et stort, der er slået sammen. Det ser egentlig meget nydeligt ud. Vi kan lige vente rundt. Den er så opdelt på midten, ikke? Det. Og så har vi mine to gæster hernede i dag. Det er Sandra og Julie. Hej! Jeg vil rundt og snakke med Jesper lige nu, som er min kontaktperson, og Jesper har fortalt mig, altså her på Brøndby Idrætsefterskole, der er det rimelig hardcore, fordi de har primært meget profspillere også, men endnu federe er, det kan vi ikke få lov til at se, for der er ikke nøgle, men næste år får de en e-sportslinje her, og de har det vildeste, nyeste udstyr, plus at det var i samarbejde med Astralis, så det var et rimelig top hardcore CSGO det her, for rent profmæssigt, men selvfølgelig der skal være noget kost indover, som jeg ikke ligger og dør med en chipspose, tænker jeg. Ekstra sjov info, Sandra og Julie var faktisk dem, som vandt den konkurrence, jeg lavede på min Facebook-side for et stykke tid siden, der var sagt. Sandra. Julie. Ja, Oldmand. Ja, sådan der. Det er ikke, hvad jeg ellers skal sige. Altså, vil du have, at vi skal sige noget bestemt, eller? Nej, det skaber bare altid sådan en akavet stemning, når jeg bliver ved med at holde kamera, for jeg ved ikke, hvad folk siger. Yeah. Der var ikke nogen grund. Oldmand, sådan der, yes. Vi er færdige på Brøndby Idrætsefterskole her. Jeg synes, det har været hyggeligt. Det har været interessant. Men ikke så meget, hvad jeg synes. Har I haft det sjovt i dag? Ja! Så for satan. Du skal ikke sige noget dumt i hvert fald, lad os. Nej, fordi jeg er sådan lidt lagt op. Ja. Sådan, så filmen. Hej Mads. Hej. Det skulle være et hyggeligt show. Det var godt. Det må jeg sgu takke dig for. Og tak Daniel, fordi det var dig, der spurgte, om jeg kunne komme ud. Det er derfor, jeg står her, det er manden lige her. Det er mig, der er grunden. Dagens vlog i dag er lidt kortere end de andre, men derfor skal I ikke snydes for noget, jeg synes var ret så cool, som læreren Jesper, min kontaktperson herinde, fortalte mig i dag. Fra i morgen af, fra søndag til torsdag, der har de sådan en mental træningsuge, de har meget med personlig udvikling. Men han sagde, at de skulle have sådan en usund sund challenge mandag tirsdag-ish, og det er faktisk rimelig hardcore det her. Klasserne bliver delt op i to forstår det på den måde, og den ene halvdel i halvandet døgn skal kun spise usundt. Den anden halvdel må kun spise sundt. Og så ligesom afhængig af, hvad de laver på de forskellige tidspunkter, så skal de spise farsbrød her, sovskartofler, de andre skal spise slik, flødeboller og sådan noget. Og så skal de lave sportslige aktiviteter for ligesom at se, hvordan det påvirker kroppen. Jesper sagde til mig, i stedet for bare lave det der fine oplæg der med slideshow, det er sådan, at det fungerer, bla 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 bla. Så havde han den her vildt lækre erfaring med, og nu ramte jeg lige, så havde han den her lækre erfaring med, at når eleverne selv fik prøvet det first hand, det her med at spise totalt usundt osv., så kunne de mærke det på kroppen meget bedre, i stedet for det bare var noget, man talte omkring. Det er ikke fordi, der er meget plads til at lave vlog her, nu gør vi det lige sådan sidelæns. Og så gør de det efter halvandet døgn, så vidt jeg forstod på, at så skiftede de, så man virkelig kunne mærke den der kontrast i, hvorfor spiser vi sundt, hvorfor spiser vi ikke sundt, hvordan påvirker det kroppen, når du træner osv. Det synes jeg er rimelig fucking cool. Bortset fra det, jeg har nyt at være på Brøndby Idrætsefterskole i dag, det har været en fornøjelse, det har været en lørdag, så der var sådan altid sådan en god lørdagsstemning, kan man sige. Jeg vil også gerne sige tusind tak til Daniel, som lavede noget lige før i video, fordi han har været så sød at tale mig ind. Og faktisk er historien lidt sjov med Daniel her, fordi Daniel, dengang Daniel han holdt konfirmation, der var jeg hyret til hans konfirmation til at lave underholdning.
og bare sådan at møde ham nu, og han har fulgt med på det, jeg har lavet tidligere, det synes jeg er fucking fedt, at sådan nogle ting, det, at man mødes på en senere tid i livet igen, det er sådan helt vildt sjovt, at jeg startede til en konfirmation, nu er jeg inde på hans efterskole. Det synes jeg er rimelig fucking sjovt. Bortset fra det, sød og fantastisk hyggelig stemning hos Brøndby Idræts Efterskole i dag. Det har været super skønt. Når det så er sagt, nu kan jeg mærke, at jeg vil tage vare på min egen krop. Og hvad betyder det? Det betyder, at jeg vil gå hjem, og så vil jeg sove. Men ellers tak, fordi I følger med på rejsen her mod de 100 shows. Vi har lige rundet nummer 22 show nu og her inden for lidt over halvanden måned. Så det er rimelig nice. Ellers så må I have det fucking lækkert. High five.